Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Ørtid. Parkhøst til højre. Og så Stockholm som den her flyende forsvarsspiller, skråstrej midtbanespiller, der bevæger sig. Igen god plads. Gundelagt. Virker som om det er kommet lidt bag på Brøndby, det her spil. Formationen er Christiansen, et goal! Gundelagt. Ja, det er rigtig meget imponerende, det der. Der bliver løbet også godt for ham. Her kommer Anders Christiansen til. Brøndby forsvarer lidt ubalance her. Bækman! Godt træk! Rigtig godt træk! 2-0! De slutter altså flot i Farm Park, og så lægger de altså en del ind i banken til på søndag. Topkamp mellem nummer 1 og nummer 2 i Superligaen. Skal vi ikke bare sige, det er flot mål, det der? Skal vi ikke bare sige, det her til Tjinovic? Strålende overblik fra Kjellberg. Ja, men ikke strålende nok. Nej. Og netop de her kontrachancer, Brøndby ved at vil sætte Hassani ind. Der er ikke offside. Får lov at fortsætte. Og den bliver omsat til mål af Patrick Mtiliga. Der kommer der mulighed. Aabæk alene igen. Lige mellem benene på. Radetzky er 1-0 til Nordsjælland. Og så stikker han altså lige af her, Joshua John. Og Polaros prikker den. Uffe Bæk. 2-0! Et Brøndby forsvar tæt på opløsning. Inden for 5 minutter giver de 2 muligheder. Joshua John ind i banen. Han kan godt sparke højre derfra. Prøver også. Hold. Den ligger i mål. Der er mål til FC Nordsjælland. Joshua John. Vi har efterlyst et slutprodukt. Nede tempo. Men netop det her angreb på ydersiden og holde det simpelt. Uffe Bæk med indlægget. Den passerer hele vejen. Og Kasper Lorentzen gør det til 2-0 imod sin gamle klub. Kasper Lorentzen 2-0. De har farten. De har driblingerne. Scoring i det allerførste minutter her. Jeg tror, det er Emiliano Marcondes, som dukker. Marcondes. Og det er en kanon frispark fra Emiliano Marcondes.